Hvor er I her nu? Og nu de er ved at gå sammen, ikke? Ja, og den gang, man kunne have spurgt dem og snakket, men der var man jo ligeglad. Men nu vil man gerne have mødt dem, ikke? Der er mange ting, man godt vil vide nu, jo, som ja. Man så ikke har fået på vide dengang. Man kom her, man kom ved stranden, og man kom over tegnet, og ved bedstefar og bedstemor, og om i arbejde, både her og en veninde, der boede, og min mors fætter boede dernede, og hele min familie boede faktisk rundt i Brag-Bragland. Min onkel og min tante og det hele, og de fleste var så herinde omkring. Altså min bedstefar og bedstemor, det var jeg samlingsdag. Og hun, de har en gang sommer, og så har de til jul, der har de hele familien samlet. Og så klokken 4:30, der skulle vi som til bedstefar, han var jo avn. Ja, det var her, vi satte sammen med min bedstefar, der engang var, vi var børn, om eftermiddagen, når han skulle have eftermiddagskaffe. Og så skulle vi gerne have et stykke fransk med pulsåen sammen med ham, og en kop kaffe med masser af mælk i. Vi gik jo skift, vi havde mange børnebørn, så vi var gerne to mande med min bedstemor hjemme gang, for hun kunne styre hele flok. Og han varmede så sin kaffe ned over fyrklokken, sådan at det var rimelig god varme. Og så har vi også spist her sammen med bedstefar. Og det var lykkeligt. Der var ingen arbejdsløse hernede, det var det godt nok. Men så var det jo selvfølgelig om vinter, der holdt de op med at brænde det i januar måned. Jo. Så fiskede de, så for at tjene til lidt ekstra. Og så havde de små nyttehave rundt omkring. Der var hav ved Ålehus, hvor de så kunne dyrke kartofler og grønkål og forskellige ting. Men så hjalp de ved bønder, så hjalp de, hvis de så kunne få noget dagarbejde ved en uge ved de store gårde. Så gør man det. Der var to muligheder at brage land. Det var teglværk eller landbrug. Så det betød jo alverden for vores dengang, for det var hele vores liv. Børn hjalp jo også til, og kone hjalp til. Men de er ikke registreret, altså det er kun de mænd, der var her. Der var cirka 20. Og man synes jo alligevel, det var fantastisk, at de kunne få det hele til at køre, og kunne bo henne i sådan små lejlæge, og med børn og familie, og alligevel få til at køre. Men det kunne man dengang. Og vi er frivillige alle sammen. Der er faktisk kun 4 ansatte hernede. Hvordan det er frivillige? Hernede fra er faktisk kun med. Fra Ile og Brunsnes. Men så er den af fra Jensund, der er fra Sønderborg, Gråsten, og Skospel og Brav. Og så er det vores teglværk. Det er vores teglværk. Det er simpelthen vores. Og det sagde jo de frivillige. Det er vores teglværk. Min onkel Peter, han der boede, han var teglmester, han har været nede og hjælpe med at lave den her. Og miljøen, han var med nede og hjælpe. Og så var det en hel masse af de gamle teglværksfolk, der kom sådan der og hjælpe ham og havde gode råd og gode idéer. Og så gik det langsomt i stå. Så fik vi en masse langtidsledige unge mennesker hernede og lavet. Det er dem, der har lavet det hele. De fleste af os, de er jo endnu atløn eller pensionister. Og så er det rart, at han også skal, uden man er tvunget til, at man skal hele tiden. Man kan gå ind, når man har lyst. Og helbrede, det kan ikke den ældste hund. Vores ældste rundviser, han er 86. Så det synes jeg nok er flot. Og det kan jeg fortælle en masse sådan fra den gang, da de var jo de andre teglværk rundt i hernede. Så er det bare med at lytte jo. Det er, hvis man går hen, det er værst i efteråret, man så går hen og lukker, nu går man helt alene hen og skal lukke det ved fedt, det så bliver mørkt. Så går man rundt her i de steder, vores familie gavn, så synes man, man kan høre et skridt og ligesom fornemme dem, der er gavn for vores. Det lyder fuldstændig fjollet, men sådan er det altså bare. Det her, der havde vi en landstryghølbogen, han lå det her og sagde over madras. Som blev koldt, så kom han gerne herop, og så juleaften, der var gammel Holsen ned til, går ned til ham og spurgte han, der ville lukke her aftensmag ved dem. Nej, det ville han ikke. Men kunne han bare få et stykke lidt mamma og et stearinlys. Så ville han gerne holde jul hernede alene. Han bor stadig, ja. Jeg bor her, og nu de er ved at gå sammen. Ikke? Og den gang, man kunne have spurgt dem og snakket, men der var man ligeglad. Men nu ville man gerne have mødt dem. Ikke? Der er mange ting, man godt vil vide nu, jo, som man så ikke har fået på at vide dengang.